Hej Orsoer. 50 og jeg har en aftale om, at når hans navn står på kuverten, må han også godt åbne pakkerne. Så her til morgen fandt jeg ham ude i køkkenet. Et brev fra Vicky på Fyn. Og det kan jo ikke undre nogen, hvilket kort 50 først har taget ud af posen. Nu vil jeg lige vise jer resten. Jeg synes, det kunne være hyggeligt, at vi nogle gange ser, hvordan vi pakker en pakke ud her. Så her er et fint bamse chokoladekort fra Vicky. Og det er der også, hvis man har en lys bamse. Vicky har også lavet nogle lilla kort med en kærlig hilsen. Med en sød Penny Black Cat. Så er der selvfølgelig kuverter, der passer i størrelsen med. Og samme lille papir har Vicky lavet nogle af de populære soldaterkort. Her et with love. Og samme lag på lag idé. Der er virkelig meget. Her har vi det prikkede papir. Her kommer en lille sort strimmel med en lille mønstret henover. Igen her et lag med en prikket strimmel. En blomst, som er sat fast med. Den her er rigtig syet med tråd. Nogle gange bruger Vicky en tynd strimmel karton. Det malede stempel selvfølgelig. Og Vickys traditionelle små bling i hjørnet. Jeg flytter lige nogle flere kuverter her. Her et andet soldaterkort. Smile og med 2 små fine kameraer. Og en lyshåret udgave af det samme kort. Det er sådan lidt, det lå på hovedet. Det får man med, når det er håndholdt kamera her. Så er der et lille forårskort, en hilsen herfra. En fin lille farvelagt kanin. Gule mønsterark og en lille lysegul ternet sløjfe. Endnu et soldaterkort her i en pigeudgave. Og igen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lag er der så om her. Det gør jo kortene er rigtig lækkert robuste, og ikke sådan nogle flapsi-hapsi, nogen der bliver krøllet på vejen. Og en kærlig hilsen med lidt metalbrats og de fine små rottehaler pigesoldaten har. Her er det, ja, det kommer jeg i tanke om lige om lidt, hvad de hedder, men dem har jeg også selv, de stempler der. Nogle søde børnestempler. Vicky har selv lavet baggrunden ved at punche blomster ud, der så er sat oven på en lidt lysere farve. Det kunne godt ligne embosset, men det er altså lavet på den måde. Falsk embossing kan vi vel kalde det. Et par små insekter i samme farve, og den søde lille farvelagte pige med halskæden med stjernerne. Jeg skriver det om lidt, når jeg kommer i tanke om, hvad den her serie hedder, for det er den samme, der også har designer, der også har lavet ham skateboardfyren her, som er kommet på et kort med nogle fint distressede kanter, lidt metalklips og nogle af de, ved jeg i Vickys tilfælde, håndskårene. Længe før at nogle firmaer lavede de her bakker, der fik jeg kort fra Vicky med de fine bakker på. Jeg kan huske, jeg skrev til hende første gang, hvordan laver du dem? Og så skrev hun bare fuldstændig overrasket, som om jeg spurgte dig rigtig dumt. Dem skærer jeg bare i hånden. Men jeg er nu selv privat glad for, at der er kommet nogle dice med bakker. Han har så lige en tvillingebror her med en anden t-shirt. Og så kommer de sidste 2 samme designer, en lille lidt anden serie, en sød lille lidt yngre fyr, der har sine yndlingsdinosaurer med på billedet. Knapper og det danske bare fordi stempel fra serien, som man kunne få, stadigvæk kan få, så vidt jeg ved, hos Hobbyboden med OSH-stemplerne. Og det sidste i den her omgang, endnu en lille fyr med sin bedste ven.
kasket korperbukser, og du er helt specielt. Stjerner elsker jeg selv rigtig meget til drengekort. Og så er det så hyggeligt, når Vicky så også skriver en lille hilsen nogle gange. Eller det gør hun faktisk tit. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se os pakke ud. Og så siger 50 og jeg hej og god weekend.